Hej alle sammen. I dag vil jeg spille noget fodbold med nogle kejler, hvor jeg skal lave nogle øvelser med dem. Og så skal jeg skyde lidt på mål og sådan noget. Og det vil jeg bare komme i gang med nu. Og I får bare se, hvad det er, jeg laver, når jeg kommer i gang. Så det kommer bare til at være lidt forskelligt og sådan noget. Og så ses vi bare derude. Vi ses. Så vil vi gå i gang med videoen, og det der sker nu, det er, at jeg ikke kan se, at jeg har sat nogle kejler op og sådan noget. Og der er faktisk også en kejle lige her, men den kan I bare ikke se. Og I kommer det er alligevel heller ikke så vigtigt. Men først og fremmest, jeg har lige fået en ny t-shirt på scenen. Er den ikke sej? Det er den her Bayern München t-shirt. Og kejlerne, er der en kejle lige her, som står lige her. Jeg skal stå her og have bolden. Så skal jeg tage et træk derover, og så skal jeg skyde første gang. Så inden jeg er kommet forbi de der kejler, skal jeg have skudt på målet der. Og det er på et mål. Vi ses derude. Bolden er altså meget flad, men jeg kan altså bare ikke pumpe den. Og det vil så sige, at jeg ikke kan skyde rigtigt med den. Og i dag har jeg også taget mine fodboldsko på. Det er dem, jeg viste i en af mine andre videoer. Og jeg har også nogle andre fodboldsko, men dem tog jeg bare ikke lidt på. Og det her er faktisk nogle fede sko. Nogle Ronaldo-sko, og de er ret seje jo. Og det er altså rimelig godt vejr. Solen skinner. Kan I næsten se nede herfra. Solen skinner. Og det er rigtig godt vejr. Måske skal jeg prøve at lave nogle slags andre skud, fordi den her bold ikke er så hård. Så måske kan vi prøve det. Måske. Okay? Måske skal jeg også skyde lidt blødere på sådan en her blød bold. Det kan vi prøve at skyde lidt blødere, for den er altså ret blød. Prøv at se. Og jeg kunne nærmest ikke pumpe den, fordi pumpen er sådan lidt i øjeblikket. Lidt i stykker i øjeblikket. Så det er jo ikke så godt, men vi skal nok finde ud af et eller andet. Bare roligt derude. Bolden bliver hård og får nogle gode skud. Og jeg får jo også mine andre bolde tilbage snart, fordi vi kommer i et nyt hus. Nu har vi fået nok af den øvelse. Nu vil vi lave noget, hvor vi vil løbe lidt. Jeg ved godt, jeg ikke laver det så mange videoer, men det er bare et godt tip til at komme i god form. Så vi ses derude. Hej. Hej igen. Nu vil jeg lige lunde et par gange op til den kejl, og her får den kejl her. Men I kan nærmest ikke se den kejl dernede. Den der grønne lige dernede, men I kan se, hvor jeg løber til. Så jeg vil lige tage nogle lund sådan lige i starten. Så vil jeg lave sådan noget, for eksempel spark sig i røven. Jeg ved ikke, at det lyder lidt mærkeligt, men det er sådan noget, man laver til sådan, når man lunder. Og alle mulige øvelser med ting, og jeg får også snart stiger. Men så kan det også godt være, at der kommer nogle spurt, hvor jeg vil spurte. Så vi ses bare derude.
Og sådan noget lidt forskelligt. Så ses bare derude. Nu vil vi tage nogle spurt, hvor vi spurter. Altså jeg spurter, mener jeg. Men jeg skal lige sætte nogle flere kejler op. Altså kun nogen, men ja, vi ses. Men det er lidt hårdt. Vi ses bare. Hej alle sammen igen. Nu kan I se, der er kommet nogle flere kejler op. Og der er 5 kejler. Og jeg starter med den her kejl. Så spurgte jeg ned hen til den røde der, den første røde kejl, og så spurgte jeg tilbage til den næste, så spurgte jeg tilbage til den første røde kejl, og så spurgte jeg op til den til anden kejl, og spurgte jeg tilbage til første kejl i starten lige her. Og så løber jeg op til tredje kejl, eller nej, fjerde kejl. Og så spurgte jeg tilbage til den her kejl. Og så løber jeg op til femte kejl og spurgte tilbage. Skal jeg lige vise det? Bare lige for en sikkerheds skyld. Okay. Sådan her. Så tilbage her. Og så her. Og så tilbage her. Så tilbage her. Og så her. Og så tilbage her. Så vil jeg lige tage måske en 3-4-5 stykker af dem. Og så kommer vi bare i gang. Stille og roligt i gang. Okay? Græsset er lidt frossent, så det er lidt svært at løbe på. Og ja, du har 2 omgange mere. Okay?
sidste omgang. Det var fandme hårdt. Så alle sammen, det var videoen for i dag. Jeg håber, I kunne lide den. Så vi meget gerne smide et like. Meget større, ja, faktisk. Og abonner, hvis vi er nye på min kanal. Og så må jeg ellers bare have en rigtig god dag. Og så ses vi bare i næste video. Hej hej.